tror, vi er et meget selvbevidst band, og jeg tror, vi er meget afklaret med, hvem vi er og hvad vi kan. Og derfor er vi også, kan man sige, måske voksne og modige nok til at stå fuldstændig på det, vi er. Og ikke blive sådan forvirret over, hvis der er nogen, der måtte diktere eller foreslå, at vi skal noget andet, end hvad vi er. Så vi tør godt stå fuldstændig fast på det, vi gør, og så virkelig være ligeglade med, om det er noget, som følger en trend, eller ikke gør det, eller passer ind i et billede, eller ikke gør det. Vi er, hvad vi er, og hvis folk vil have det, så værsgo. Hvis de ikke vil, fint nok, så gør vi bare noget ad. Altså, så må de kigge en anden vej, ikke? Specielt live, altså hvor det bare virkelig bare crasher sammen, ikke? Og bare sådan helt... Når man kan mærke, at man giver sig selv sådan 100%, ikke? Og man kan mærke, at publikum har været på, og det, jeg ved ikke, det er også lidt svært at sige, altså når man spiller live specielt, at man kan mærke, at aftenen er gået op i en højere enhed, og man kommer ned, og bare det bare har været fedt det hele, altså der ikke har været noget, man kan sætte en finger på. Vi har jo alle tre spillet musik, siden vi var rigtig, rigtig unge, og det er jo bare en passion, og når der står et publikum, der er klar til at gribe det, så er det bare, så er det, bare det, der er det fede. Ja.